Baloo her. Baloo boy. Så har Bo der Bruno. Så det var han sagde. Jeg sagde, det var fint nok med en hvid en. Så sagde det white gang. Ja, white supremacy. Gjorde han sådan. Henrik hedder han. Bo, jo, men det er, jeg troede det var ham, men Bo han er, det er ham, der flyver med dronen. Okay. Bare sæt på lydløs. De render jo i det samme tøj, for fanden. Kan den her køre ud? Nej. Det er så fedt ved en, det der er så fedt ved en AUG, det er, at den ikke kan noget. Du kan ikke justere den overhovedet. Det er mega nice. Heller ikke semi-automatisk. Nej, du kan justere grippet, det der bipod, den kan du sætte her på siden. Du kan også sætte den her op. Du kan også sætte den her op på, lige foran sigtet. Så bare bipodden, så den spreder, så kan du se det ikke hjemme. Men han griner, den virker bedre end den han selv har. Og din, sagde du det? Siger man, der skal skubbe frem på hans magasiner. Der har blå vægtklikketape, hvad lort det virker. Nå ja, det er din venstre. Jeg er overskud, jeg synes, der skal en sms hjem, men jeg er krig. Sådan er det dog. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig, mor. Jeg er ikke sikker, vi ses. Det skal vi have soundtrack, de sat på dig. Der er ikke 30 sekunder fra starten, så ja. De er ikke så gode til tiden. Pas på der! Vi skal passe på der. Det er låst. Sidder oppe i huset. Ikke det hus. De er dernede også nu. Vi har også en sniper oppe i det midterste hus der. Ja. Sonny! Jeg er nede for enden af vejen her. Det er en sniper. Ramt!
Tak. Jeg står lige ned langs bygningen bag. Ja, det er godt. Ja, lige ude der. Ja, han står lige Mike? på bushjørnet dernede. Jeg tænker at falde tilbage. Og så bagom. Hele holdet, de står her. Sonny? Nå, du er der, Sonny. Jeg tænker at falde tilbage og så gå bagom. Vi kan ikke gøre noget her. Lad os nu bare tage tilbage. Er I døde alle sammen? Nej, vi prøver bare nu. Lad os bare hække på her. Hvor er Sonny hen? Skal vi trække rundt om? Ind igen bagved. Der er en fugl der har brækket vingen. Jeg slipper ikke at jogge på den der fugl der, den tror den har brækket en vinge eller et eller andet, den kan ikke flyve. Ja, det tror jeg ikke. Nej, det var bare... Vi er med bag dig, Mike.